Når jeg nu kommer fra hul 9's kurv hernede, som er lige her rundt om hjørnet, og skal over til Tierens nye Tisted. Det gamle Tisted var hernede langs med åen, men det nye Tisted er herovre, forbi hul 11's kurv. Så vær lige opmærksom på, om der er nogen, der er i gang med at spille 11'eren, når I går rundt om hjørnet her. Men det burde være til at se. Man kan se ned ad fairwayen dernede forholdsvis lidt. Ja, så er vi på hul 10. Og det er anden af enghullerne herude. Det er et par fire hul, der er 172 meter langt. Den stenstøtte, man kan se heroppe, står næsten helt op på hjørnet. Det, man skal være opmærksom på her, det er, der er selvfølgelig åen helt ude til venstre herude ude ved vejen også. Man kan måske høre noget vindstøj. Det beklager jeg selvfølgelig. Eller ikke vindstøj, bilstøj. Lige her står vi i læ, så jeg kører stadigvæk med min trådløse mikrofon her. Men der er selvfølgelig åen herude og vejen over bagved selvfølgelig også. Den er ikke så meget i spil efter, at Tisted blev rykket over på den her side af det krat, der er her. Men inden til højre herinde bliver det relativt hurtigt fugtigt og ret ufremkommeligt i øvrigt også. Og kommer man et stykke længere op, så er der en reel sø, som meget hurtigt bliver meget dyb. Så er man uheldig at få et eller andet kastet ind over, som Annie er ind over eller knækker over. Så er chancerne for at få tingene igen desværre ikke så super gode. Når man kommer et lille stykke op og kommer ind til højre, så er søen temmelig meget at spille også, og det vil man se, når man kommer længere op. De rigtig dygtige vil selvfølgelig sørge for at komme op. Der er et placeringsspil derop, der er et hul derop, man gerne vil op og ligge i, sådan så man kan komme til at kaste tværs over søen til kurven for at spare et kast der. Så nogen som mig vil bare gerne prøve at kaste lige ud og lige ud og lige ud og lige ud, og så ser vi, hvad der sker. Jeg tror, vi gør det, at jeg skifter til en anden mikrofon nu. Men hvad synes I om det her ellers? Har det fungeret okay? Let me know in the comments. Og ja, hvis vi skal gætte på igen, for jeg har tænkt mig at kaste den her disk her. Der er lidt medvind. Også selvom det ikke går helt super godt i dag med rent faktisk at holde næsen ned af det, der har løjet der. Så er det selvfølgelig igen den flippige filippiner. Og her ligger der en disk, som tilhører en af de der skoleelever, der var herude tidligere. Og det er jo ikke deres disk. Ja, det er jo selvfølgelig sådan, at de gode af jer vil jo gerne heroppe og ligge foran den åbning herovre. Man kan måske lige nøjagtigt ane kurven, der står lige i højre side af hullet her. Over langs med lygtepælen over på den anden side, over ved husene derovre. Der er en god stor græsplæne derovre, man kan slå ned på. Kurven står en 6-7 meter fra kanten af søen. Og søen er selvfølgelig OB. Søen løber hele vejen herinde til højre. For selv for dem, der måske er knap så gode, så kan man kaste herop, og så kan man lave et placeringskast herhen til. Og så er der stadigvæk, jeg ved ikke lige præcis, hvor langt der er over, 40 meter, 50 meter over. Jeg er bare så usikker på min distance drive, så jeg vil bare fortsætte lige op ad fairwayen her. Alt for meget næs op igen, men det virker fint. Okay, men udenom mener jeg, at jeg kom til at shorte den lidt mere, end jeg regnede med. Men jeg tror faktisk, at jeg kom til at ende godt. Lad os lige gå over og se, hvordan det gik. Ligger lige her foran. Det er lidt svært lige at vurdere. Kurven står selvfølgelig lige der. Og det var derovre fra, jeg kastede. På 11, 215 meter par 4. Det er nok umiddelbart banens værste hul. Man skal bare ned og ned og ned og ned. Der står nogle høje birketræer, man måske lige kan fornemme. Der står kurven lige bagved og til venstre. Dem, der er i vågehalse, kaster ud over. Og så andre, vi kaster bare lige op. Det, man skal være opmærksom på her selvfølgelig, det er, at der i venstre side er der en sti. Og stien og til venstre for er OB. Indtil stien forsvinder ind i det grønne et godt stykke deroppe af. Så det skal man lige være opmærksom på. Og
Selv hvis man ryger ind i buskaget efter der, hvor stien er forsvundet ind, det er ikke super fedt at ligge derinde. Det er meget tæt skov. Så sørg for at holde den ude i løven. Den røg lige ind i kanten, men der er ikke OB, der hvor den røg ind. Så er vi på hul 12, 132 meter, par 4. Kurven står oppe i den åbning, man kan se heroppe, så man skal i princippet kaste op langs med stien her. Der er ikke OB ude på den anden side af hegn herude. Og hvis man kigger efter her, så vil man da kunne se, der er åbent her. Så for os, sådan nogen som mig, og det er de fleste vil kaste derud, så er der åbent, så man kan komme ud. Og som vi så over for hul 8, så er der træerne ned i den her ende her er forholdsvis høje, men op i den tørre ende deroppe er træerne ikke så høje nu. Så det skulle være til både at finde disken og også kaste videre derfra. Og jeg ved godt, den ikke er overstabil, men er den for mig. Jeg kan ikke engang få den til at flippe i sidevind. Ja, så er vi på hul 13. 125 meter par 4. Det minder rigtig meget om hul 3, som vi spillede tidligere. Man skal lige ud her. Man skal lige ud her. Og så står kurven et stykke ned til venstre. Her er kurven et endnu længere stykke ned til venstre. Så vidt jeg lige kan huske, så er det noget med, der er nogle huller deroppe. Jeg ved ikke, om der er blevet ryddet mere op, siden jeg var her sidst. Men man skal i hvert fald starte med at kaste lige ud her, hvis man kan det. Prøv selvfølgelig igen. Det var sgu dagens bedste kast. Det ser ud som om, jeg måske har en fræk forhånd, hvis jeg prøver det. Jeg har aldrig været forbi det gap i to kast før. Jeg ville selvfølgelig gerne have været lidt længere, men bare det, at jeg ramte gabet. Så er vi på hul 14. Endnu et par 4 hul, 113 meter. Kurven står måske, hvis man kan se noget orange glødagtigt inde i de lyse træer herovre, så er det selve kurven, man kan se. Men det man i princippet skal, det er, at man vil gerne ud i åbningen herude. Kan man ramme hullet helt dernede i venstre side, så er det bare perfekt. Så har man en stille forhånd ind. Kommer man ind i højre side derovre, så er der også en hejserute ind der. Ja, her kan man lidt tydeligt se de to ruter, der er ind. De to mørke huller, der er her. Jeg tager min forhånd på den venstre. Jeg tror, det er første gang i dag, jeg prøver at kaste med min kurve.
kan ikke helt forklare, hvordan den ligger oppe ved siden af kurven, men det er godt. Så er vi på hul 15, 69 meter, par 3. Hvis det her hul ser bekendt ud, så skriv i kommentarerne nedenunder, hvad for et hul du mener det her det er, at det ligner. Der er selvfølgelig en lille bitte smule pladser, men vi har stadigvæk fairway til venstre til forhånd til dem, der gerne vil prøve det. Jeg har set en kasten harp deroppe af. Tvivlsomt resultat. Og ellers så er der den brede fairway herovre til højre, med rigtig plads til en midrange. En putter til jer, der har en lidt bedre arm, og en driver til jer. Jeg ligger med en driver og en midrange, men jeg har kastet en tooth derop, så jeg tror, jeg vil prøve igen. Kurven står i lidt i højre side af det her, men man kan ikke rigtig helt se den hernede fra. Det her hul er der i øvrigt også OB på, på den her sti, der går herude bagved. Men der er et stykke derude, så man skal være rimelig ambitiøs. Hul 16, par 3, 86 meter. Kurven står nede til højre hernede, man kan måske lige nøjagtigt ane den på kameraet. Ja, straight og så lidt ned ad bakke. Måske minus 2 meter. Minus 1,5-2 meter eller sådan noget. Og man skal lige være opmærksom, på de her træer, der står i midten på fairwayen deroppe, som ser lidt usynlige ud. De tager altså ret meget. Hey, fairway! Så er vi på hul 17, banens sidste par 4 hul. Det er 123 meter langt. Man skal ned på hjørnet hernede, og så 90 grader til højre. Der er absolut ingen mulighed for at gå ind over hjørnet derinde. Selv hvis man tror, man kan lave en høj Annie og lige skære hjørnet lidt af, så bliver man ret let straffet, fordi der står altså et højt træ derinde, der altså bare tager din disk og hiver lige ned. Så det sikrer jeg at spille ned mod hjørnet dernede, og så håb på at lægge ind, så skal man over lægge langt, så man har den alternative fairway derovre. Eller så skal man lægge lige ned efter hjørnet, hvor der er en god åbning op. Jeg vil til en forskel. Jeg plejer at prøve at kaste en anden og se, om jeg kan komme derned, men jeg plejer altid at havne i lorten derovre. Så jeg vil til en forskel prøve min Fury forhånd og bare kaste efter venstre side af fairwayen og se, om jeg kan få den til at skip lidt deropad. Det var faktisk den helg, jeg havde lidt næse op der. Eller hejser flip, hvad er det? Hejser flip. Jeg kaster den ud i en hejser op. Så er vi simpelthen kommet til hullet, til banens aller sidste hul. Hul nummer 18, 69 meter lang, par 3. Og ja, jeg fik ikke sagt det i start, men der er nok ikke nogen, der er i tvivl om, at den her bane findes i Judisk, eftersom at der har været banekort hele vejen undervejs. Det kan godt være, at afstanden i Judisk ikke lige helt stemmer med det, der står på tidsskiltene herude, men det er noget med 5 meter eller sådan noget max, ikke? Der skulle ikke være nogen tvivl om, at kurven står her. Det er bare lige på. Ikke noget OB. Roughen er rimelig rough, så man vil gerne holde den på fairwayen så vidt som muligt.
forhåbentligvis sidste drive. Lige ind i træk. Oh ja. Ja, det var så 18 huller, front og back nine her i Svinninge. Scoremæssigt så tror jeg faktisk, at det her det er en af de bedre runder, jeg nogensinde har gået herude. Selvom jeg er væsentligt over par, men når man kigger til turneringer, så er det ikke unormalt, at folk de ligger over par herude, lige så snart man kommer en lille snøk ned i divisionerne. Så jeg er ikke sådan helt for skræmt over det. Der er nogle huller, hvor man rammer man den lige i skabet, jamen så er der oplagt mulighed for både par og birdies. Og det er selvfølgelig klart, at rammer man med de skovhuller, der er herude. Er man lidt uheldig at ryge i skoven, så er løbet ligesom kørt for birdien i hvert fald. Så det er en bane, der straffer dem, der er lidt uheldige, og belønner dem, som kan sætte dem. Så kommenter ned under. Var det her noget, I kunne bruge til noget? Både front og back nine. At det, vil I have dem i én video? Eller er det okay at spille nummer 2? På de små baner holder jeg dem i én video. Netop fordi, at jeg prøver at holde dem lidt kort. Så omkring et kvarters tid for en 12-hullers bane max. Kom med jeres kommentarer, hvis I har ønsker til, hvor jeg ellers skal tage hen. Jeg prøver så vidt som muligt at besøge baner, der ikke nødvendigvis er så kendte af nogen endnu. Med de første, man kunne se i Lærkedal og Munkebo og sådan noget halløj der. Banerne er selvfølgelig kendte af folk, der bor i lokalområdet, men sådan i den generelle danske discgolfersbevågenhed, så er de måske ikke klar over, når de kører til Fyn eller Vestjylland eller andet halløj, at der er den her bane, de også skal prøve at tage ud og spille. Så det er det, jeg prøver at sætte fokus på med de her videoer her. Men jeg vil selvfølgelig også gerne ud og spille andre baner, hvis der er nogen, der synes, det er underholdende at se en glad amatør prøve at begå sig på nogle af de større baner, som blandt andet her i Svinninge og Egeorden og Aalborg blandt andet også. Jeg tror, vi stopper her. Like, share, alt det der. Pis. Vi ses. Whoops.